Som nævnt i en tidligere video, eller jo, det er vist en tidligere video, så det er lidt svært at finde rundt i efterhånden. Så har vi fået flyttet det hele. Ja, hvis jeg lige kan finde ud af at pege med mine fingre her. Der er flag op. Det er fordi, jeg har fødselsdag i dag, som så er noget tid siden, nu når den her video kommer ud. Det er stadig flytterod, men vi har fået alle ting flyttet, og vi har fået afleveret nøglen til den gamle lejlighed og fået rengjort og det hele. Vi er begyndt at sætte ting op. Nu skal jeg lige backer lidt op. Det her, det bliver Annas kontorplads. Det er inde i spisestuen. Ja, vi har fået spisebord op også. Det skal stå her. Så skal vi bare lige have nogle lamper op også. Vitrineskabene kommer på plads. Jeg ved ikke, om jeg har vist det her før. Så ser I det i hvert fald igen. Som sagt, Annas kontorplads derovre. Hun har lige fået 2 hylder op til lidt bøger og sådan lidt af hvert. Alt muligt pædagogik. Og sudoku. Det er også noget med pædagogik at gøre. Nej, så tænker jeg, det kan da godt være, at I har lyst til at være med på og se, når jeg hænger ting op også. For at så er der en tom væg, og så når jeg så hænger op, eller igen på en væg, hvor der så er noget på. Og hvad der. Jeg har fået fjernsyn op også, og min Sonos, og det samme med over i hjørnet. Der. Og der. Yes. Og lidt nips. Og der er noget andet nips, der sidder i sofaen. Nej, der skal vi have de 2 hylder heroppe til noget billeder. Der er en lang en der, og en mini lang en der. En kort, en lang. Så det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at... det må I lige skrive i kommentaren, om det er noget, I vil være med på. Eller om jeg bare skal sætte det op, og så begynde at filme igen, når det er sat op. Det var den store hylde. Og den er selvfølgelig i vatter. Men er det noget, der skal mere i? Eller skal det bare være sådan, at jeg siger, at der skal noget hylde op der for eksempel, og så sætter jeg den op, og så filmer jeg igen. Prøv lige at give mig lige en lille kommentar, så jeg ved, hvad jeg har lyst til at se, hvad jeg ikke har lyst til at se. Og ellers så gør jeg selvfølgelig bare et eller andet. Men ja, der kommer i hvert fald en lille hylde mere op. Den sætter jeg lige op, og så kan jeg filme igen bagefter. Og så må vi se, om hvor der skal mere op henne. Vi er faktisk lidt i tvivl, for vi har den her hylde her. Den havde vi egentlig tænkt skulle op herover. Men på grund af stikkontakten, den sidder så højt op, så kommer den til at sidde op under loftet. Så det er lidt ærgerligt. Der er egentlig fin plads her. Men planen med den var egentlig, at det er fordi Anne, hun har sådan nogle mumikopper, som hun godt ville have op på væggen. Vi prøver at se. Det er dem herovre. Men hun er bange for, at hun ikke kommer til at bruge dem så meget, hvis de hænger derom. Det er blandt andet sådan en her. Det kunne være mega fint. Der er også en der. Og man kan vist få mange af dem nu. Men den har hun snakket om, eller den har vi snakket om, den skulle derop. Vi var ikke helt sikre endnu. Det kan selvfølgelig være, at der ikke skal noget derop, og den måske skal et andet sted hen. Der er selvfølgelig også plads derovre, eller på den store væg. Det ved vi ikke endnu. Men jeg skal som sagt lige have sat hylde op der, så det kommer til at blive fuldendt. Og så er planen, at der måske kommer nogle billeder op, eller hvad vi nu lige har tænkt, måske noget nipser. Det er Annas job. Begge hylder op, og den er selvfølgelig også i hver den øverste.
Så nu er det bare, lidt billedrammer, nips, hvad man nu lige har lyst til at putte på. Så er det faktisk færdigt herovre. Jeg mangler lige at få en kabelskjuler herned langs til min Sonos-højtaler. Og jeg skal have fundet et andet kabel til den anden herovre. Det skulle jo være noget længere i vores lejlighed. Så det her, det er jo et 5 meter kabel, fordi det hang på tværs, eller langs loftet faktisk. Det skal jeg lige have, jeg skal lige se, om man kan få et, der er lidt kortere. Jeg tror, jeg har, er det 1,80 meter, jeg tror, jeg er mål til, at jeg skal bruge noget til stikkontakt. Så ja, jeg skal lige på jagt på nettet, for at se, om man kan få noget. Jeg har selvfølgelig ikke, jeg kan i hvert fald ikke finde de gamle kabler lige nu. Det skal ikke undre mig, når jeg så køber et nyt, så kan jeg finde af det, der hører til her. Og jeg mangler lige de her dæksler også, det er rigtigt. De her, de skal jo sidde deroppe og skjule for de 3 skruer der sidder. Så dem skal jeg selvfølgelig op på. Det er sådan noget 3D-print, noget jeg har fået lavet for nogle år siden. Det er mega fint. Man kan selv styre, hvor meget højtaler de skal hælde os. Det var jeg glad for. Det er en god investering. Jeg har selvfølgelig også de originale, som man kan hænge på væggen. Jeg tænker, det er lidt flottere, at de hænger i loftet. Det var lidt nemmere at skulle skrue i loftet herinde og lave huller i væggen. Så, men nice. Nu begynder der at komme lidt ting på væggen, og det har jeg manglet. Så skal vi også lige have fundet en plads til de her planter her. Det kunne selvfølgelig også være, at vi skulle fylde hele vindueskarmen af. Det ville være mange planter. Vi har faktisk lidt snak om at få den der plantet i en noget større kruk, og så få den herud i udstuen, over i det der hjørne, hvor man ikke kan se lige nu, eller det andet hjørne, som man heller ikke kan se lige nu, på grund af bord og stol og lidt rod. Ja, I skal lige hurtigt ud til poolen. Nå ja, jeg har fået et bålfad i fødselsdagsgave af Anna. Det er nice. Det har jeg sagt lige siden vi begyndte at kigge hus. At så noget, det skulle vi have, når det var. Vi har fået en robotstøvsuger til poolen. En poolrobot, eller hvad man nu kalder den. Jeg ved ikke, om man kan se. Jeg kan i hvert fald ikke se noget her i den skærm her. Kan man se det her? Kan man se det? Kan man se det? Ja, man kan godt se, at der er lidt beskidte linjer. Men jeg siger, at altså, bunden den var mere grøn, end den var blå, inden støvsugeren her kom i gang. Så den har været på hårdt overarbejde. Det er sådan en lille en her. Den er altså ret effektiv. Jeg kan se, at den tør ind i stikket. Det er den. Og den drøber selvfølgelig stadig lidt. Den skal vi lige have sat til at lade. Hvis jeg kan finde ud af det. Det kunne jeg da. Bops. Så lyser den rød lige lidt. Ja, lige snart den lyser grøn, så er den fuld opladet. Og den kan køre cirka 1,5 times tid, står der. Og klare 80 kvadratmeter pool. Jeg ved ikke lige, hvor stor den her er. Jeg synes, jeg har målt den sådan... kæmpe fluer. Det vil man overhovedet se den. Den er der. Vi har seriøst nogle store fluer her, det er vanvittigt. Nej, jeg synes, jeg har målt sådan ved at gå ved siden af, at den er 10 meter i længden og 5 meter i bredden. Okay, nu kan man godt se, hvor skidtet har været. Den vil jo selvfølgelig også en lille smule skidt ud, for hver gang den kører frem og tilbage, så åbner de der blå flapper sig. Der er en der og en bagved. Men det er blevet noget bedre. Den har kørt 3 gange, og jeg siger, at det var møgbeskidt. Nå, men angående størrelsen, så er jeg vil skyde på, at den er 10 meter lang og 5 meter bred. Og så tænker jeg, at den er 1,5 meter dyb. Men nu har jeg ikke lige regnet det ud selv, hvor stor det er. Okay, temperaturen er faktisk ret god. Den er lige knap 25. Næsten 26. Det kan godt være, at vi skal have et dyb i poolen. Jeg har målt værdier. Der er en smule for meget klor i. Men det er jo, hvad jeg har læst mig til, så er det jo bare at have dækken af, mens der er solskin på, og så bare lade solen brænde kloret af.
for den er lige i den høje ende. Men igen, det værste, der kan ske, det er, at det lige klør lidt, og man skal bare lige lade være med at få det i øjnene, for så kan det også godt irritere øjnene. Men den kører nu. Jeg har lige sat den til midlertidigt, som den forrige ejer har gjort. Jeg vil have sat den til ordentligt, og så er der et timer på, så den kører fra 10 morgen til 8 aften, som det er lige pt. Men er der nogen af jer andre, der har pool, så kunne jeg rigtig godt bruge nogle tips og tricks til, hvordan man holder en pool bedst. Og hvor længe skal sådan en pump køre? Skal den køre 24/7, eller er det okay, at jeg har den kørende? Er det jo så 10 timer om dagen, eller må den køre mindre? Eller? Jeg tænker, at jeg sætter tiden ned til lidt mindre, når vores ferie den er overstået. For jeg kan ikke se grunden til, at vi har den kørende fra 10 til 8 i hverdagen. Hvis vi alligevel kun er hjemme fra 5 til fra klokken 5 af, så kunne jeg måske godt køre fra 2 eller 3, eller skal jeg bare lade det være, som det er nu? Endelig gerne skrive i kommentaren, så jeg lige ved, hvordan holder man så en pool bedst? Og det her dækken her, skal jeg bare tage det over hver aften, inden jeg går ind? Det tænker jeg umiddelbart. For der er ikke rigtig kommet noget skidt siden, at jeg begyndte på det, og siden at bunden er blevet renset. Men som sagt, skriv lige ned i kommentaren, hvordan holder jeg poolen bedst, og hvor meget tid skal pumpen køre? 24/7, eller er det okay med de her 10 timer? Skal der være færre timer? Skal der være flere timer? Det er første gang, jeg har pool, så jeg er helt grøn på det her område her. Men jeg håber, I kan hjælpe mig, og så vil jeg lige gå ind og sætte lidt flere hylder op. Og jeg har faktisk bestilt borde. Nu skal jeg se, kan jeg få den over i den anden hånd? Det kunne være rart. Jeg har bestilt borde, så jeg nu dem skal jeg hente i morgen. Men jeg kunne få nogle bordplader ved IKEA. Det var faktisk en kammerat, der sagde det til mig i sin tid. Der sagde, at det skulle vi have. Fordi vi havde kigget ved Davidsen og diverse byggemarkeder, der nu lige er. Skal man have en fin bordplade, der ikke bare er almindelig hvid, eller bare sort, jamen så er der kun nogle træbordplader, og de koster jo bare det hvide øjnene. Så han sagde til mig, at jeg skulle prøve at kigge ved IKEA. De har nogle fine bordplader. Det går nok laminat, men det gør vel ingenting, tænker jeg. Så jeg købte 2 borde ind til mit gamerum, man cave. Ja, hvad skal man kalde det? Man cave, gamerum, fiskerum, you name it. Fiskekælder, kunne man nok kalde det. Det er nok nogen, der vil mene, at jeg har 20 stjålet fra en anden en. Men det er okay. Jeg tænker ikke, han har noget mod det. Jeg tror faktisk aldrig nogensinde, han ser den her video. Altså det er lige meget. Men hvis der er nogen, der skulle få lyst til at tage ham eller andet, så be my guest. Det kunne være nice, hvis han så min video. Nej. Jeg fik tjekket IKEA, og de havde nogle rigtig fine bordplader. Jeg har købt 2, der er 1,86 lange. De kommer ned som hjørnebord, så det ene. På den ene led, der bliver det 1,86, sjovt nok. Og på den anden led bliver det så 2 meter og 49,5. Og det bliver så noget grå beige laminat, så vidt jeg lige husker, at det hed. Og så kommer der noget ind til Anna og Agnes grævrummer. Jeg skal nok love jer lige vise jer, når jeg får gjort plads til bordene og får dem sat op af det. Men ind til Anna og Agnes grævrum, der kommer der også et bord fra IKEA. Der var jeg lige ved at træde på en humlebi, der fløj ind forbi mig, ind foran. Og det bliver i målene, der hedder 246. Det er enten 186 eller 246. Og de får det, der hedder 246, og det bliver med sådan en terracotta overflade, så det også giver noget farve til græsrummet. Så det er jeg spændt på, hvordan det bliver. Og planen med de borde, jeg ved ikke, om jeg har nævnt det før, men der kommer en lægt ind på bagsiden på væggen. Og så kommer der nogle bordben ud, et i hjørnet, og så et i midten.
hvert fald på det i krearummet. Der kommer 2 ben på. Mit bord, det er jo noget større, så der skal, mener jeg regne mig frem til, at der skal 4 ben på. Ja, så det er jeg spændt på. Jeg har fået svigerfar til at komme og hjælpe mig med at sætte de 2 eller 3 bord op. Vi må lige se, om vi når for ryddet krearummet i tide. Lige nu der er det primært flyttekasser, det der står dernede. Det er der, vi har valgt at opmagasinere det meste af vores ting, indtil vi lige får lidt bugt med nogle kasser. Det går ret langsomt, synes jeg. Så til mig, så skulle det gerne være ordnet i går. Men det gør det desværre bare ikke, og sådan det. Så vi må se, om det bord inde i krearummet, det bliver sat op samme dag, eller om det vender til en anden dag. Men lige snart jeg får bordpladen hjem, så tænker jeg lige hurtigt, vise jer, hvordan det ser ud, og hvad planen med bordpladerne er. Og jeg har også nogle småjusteringer, der skal ske med dem. Hvis jeg undrer over, at jeg kigger ned, så er det fordi, jeg lige skal være sikker på, at jeg ikke træder på noget, jeg ikke skal træde på. Det vil være ret noget. Men det er i hvert fald planen. De kommer fra IKEA. Dem kan jeg hente i morgen, som sagt. I dag der filmer jeg søndag den 12., som er min fødselsdag. Tillykke til mig. Og de bliver så de er klar til at kunne blive afhentet i morgen mellem 6 og 7 om aftenen selvfølgelig. Og så skal de ned i mit gamerum og stå. Og så jeg skal faktisk lige hente en lægt mere også. Og så har jeg vist det hele. Nej, lægt og så selvfølgelig de der bordben der. Men det er planen, og jeg tænker, det bliver mega nice. Jeg glæder mig til at vise jer det, og jeg glæder mig til, at jeg kan få mit gamerhjørne. Og jeg skal nok lige hurtigt, når jeg kommer ned og har fået bordet, lige gå ned og visualisere det for jer, hvor de værste ting skal stå. Det har jeg godt nok nævnt i den house-tour video, mener jeg. Men I får den lige igen, så sidder jeg. Så det bliver den næste optagelse, det bliver, når jeg har fået mine bordplader hjem, og har fået styr på det. Så tager vi den derfra. Så har vi fået bordpladerne hjem. Lige sneak peek i sådan et lille hul der. Og det tænker jeg umiddelbart er det, I lige får af mig. Og hvis I godt kunne tænke jer at se, hvordan det ser ud med bare sådan et lille hul, jamen så er I nødt til at se med næste video, som bliver næste lørdag. Kan I have en god dag. Husk at like og subscribe. Og så smid en kommentar også. Og så ses vi jo bare i den næste video.